Okay, ja, jeg håber, det virker. Ja, de 3 regnemetoder. Den første, der skal vi finde 50 ud af de 260. Og der gør vi sådan, at man siger de 260 kroner, så siger man 260, hvad nu den hedder? Divideret med 100 gange med 50, og det bliver så 130 kroner. Og så kan man se ned under, så man kan se her, at man siger 0,50, fordi vi skal finde de 50%, så siger man 0,50 gange med 260, fordi det er det antal kroner, som vi skal finde, og det bliver så 130 kroner. Så 50% ud af de 260 kroner, som vi skal finde her, det er de 130 kroner. Altså nummer 2. Yes, her skal man finde 50 ud af 260 kroner. Og der gør vi sådan, at vi tager først 50 dividerer med 260, og det giver 0,19. Og når vi kigger derned, så skal vi gøre 0,19 gange med 100, fordi vi skal finde 50 kroner ud af 260. Og så det giver 19%. Og så skal vi gøre igen den samme, at man skal finde kroner. Så skal man hvad hedder det nu? Ja, lige meget. Ja, det bliver sådan, efter du har sagt 0, kommer 19 gange med 100, det bliver så de 19%, og så de 19%, det er så lige med de 50 kroner ud af de 260. Okay, og så den sidste. Ja, skal jeg så? Ja. Okay. Og så har vi så fundet ud af sammenlagt, at de 50 kroner, det er de 19%, som man også har fået her, og det er også de 50, men der er fået her, at det er 19%. Så her så ser vi de 50 kroner, der vil så fundet ud af, at det er de 19%, så ser man 50, det er med 19, lige med 2,60, og så de 2,60 gange med 100, det er så 260 kroner. Så ja, det var de 3 regnemetoder af Karoline og Dilip. Yes. På. Nej, jeg gider ikke høre det, bare sæt det. Det er så mærkeligt at høre sin egen stemme. Der er ikke lyd på. Lige meget bare. Man kan se, hvad jeg skriver. Ja. Ved du hvad? Nu skal jeg bare høre musik. Desværre, Johannes, det virker ikke. Det skal ikke virke. Hører du stadig hindi-musik? Ja. Jeg kan ikke høre mig. Kan hun? Nej. Jo. Det kan hun ikke. Det virker ikke.